brug for fængel for at lave fed blåblød. Hvorfor bliver du sådan nu? Nu er jeg godt tilfreds med det jeg skal bruge, så nu er jeg lidt ligeglad med alle andres. Jeg synes, det er ved at være træls, det her. Den her stemning, den kan jeg simpelthen ikke holde ud at være i. Jeg kan se, at dine øjne, de lyser ikke noget. Nu er det kompleks. Nu er det pingpong. Ja. Ja, Jeg pingpong. tænker også, du synes, det er ret fedt. Paradise Hotel. Ja. Det har jeg aldrig set. Metal style. Metal style. Tror du, at på et tidspunkt er nogen i Paradise, der har sagt, shh, jeg tror, de filmer os. Så jeg kan huske, vi prøvede den her sidst, som du brugte den her sidst. Hvis det var, at du kunne lade være med at angribe mig, så tror jeg, vi ville få en god oplevelse her. Det er fedt. Det er for meget, eller hvad? Det er for meget, så sig mig sige det. Jeg græder først, når jeg kommer hjem i bilen. Hvis du nu sætter den her i pladsen. Nej. Hold op med drill. Hvorfor er det sådan noget her? Det er altså et sjovt behov, du har der. Hvorfor er du sådan? Konstant. Siger folk er ringe og... Jeg ved ikke hvad. Sådan her. Sæt du i. Nej. Nej, det var heller ikke det. Vinkel. Ja. Jo. Se i vinkel. Det er dig. Du er godt i sådan noget vinkel. Du tømmer jo. Ha' sådan en form. Fangebuks. Og du skal også bare tage... kommunsyvner jo. Det var heller ikke noget. Jeg synes, at den her stemning, den er voldsom. Det kan bare sige. Men vi kan godt tage Ralles helt nye tuner fra først i 80'erne. Hvis du tager den her og smider ind i dit bedste. Det gør jeg. Men jeg troede egentlig bare, at jeg var en vinkel kind of guy. Nå, nej, men det er du faktisk også, fordi du skal faktisk skifte ned igen. Det er den bedste dag ever, det her. Ja, ikke? Det bliver en succes, ikke allerede. Hvad? Hvad siger du? Jeg trykker lige ned på tuneren. Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg siger, undskyld. Hvis du slukker kameraet, så skal jeg lige fortælle om Ralle. Det er slukket. Hvorfor er det sådan?